I den her video vil jeg arbejde med rumgeometri og vektorer i rummet og projektion af vektorer. Jeg vil bevise formlen for en projektion af en vektor og udlede en formel for længden af den her projektion. Med udgangspunkt i den formel vil jeg så bestemme, hvordan man kan udregne afstanden mellem et punkt og en plan. Derefter vil jeg lave et kort eksempel, hvor jeg bruger formlen for afstanden mellem et punkt og en plan. Jeg vil bevise formlen for projektion af en vektor. Og jeg tager udgangspunkt i en figur. Jeg tegner to vektorer. En jeg kalder A, det er den her vektor, og så vektoren B, som jeg tegner op her. Jeg tegner dem ud fra samme punkt, i det jeg ønsker at projicere vektoren B ned på vektoren A. Det jeg gør, det er, at jeg projicerer endepunktet til den her vektor ned vinkelret her i retningen af vektoren A. I kan se, at den her er vinkelret. Og dermed får jeg altså en projektion, som jeg kan tegne her, som er parallel med vektoren A. Og den her projektion, den kan jeg navngive BA. I det projektionen er parallel med A, jamen så må der findes et eller andet tal, som jeg kan kalde det S, en konstant, som jeg kan gange med A, og på den måde få projektionen. Det vil sige, at BA vil være lige med S gange med A. På tegningen, jamen der kan jeg også indtegne den vektor, der går herfra og herop. Det er altså en vektor, der står vinkelret på vektoren A. Den her vektor er givet ved udtrykket B. Vektoren B minus S gange med vektoren A. Ifølge reglerne om vektorsubtraktion. Man kan også se det, hvis man siger, lægger den her vektor sammen med den her vektor, så svarer det til at sige S gange med vektoren A plus B, vektoren minus S gange med vektoren A. Det giver selvfølgelig B, og B er netop den vektor, der binder de her to vektorer sammen. Det fremgår af definitionen på skalarproduktet, at to vektorer, der er ortogonale. Skalarproduktet af sådan to vektorer, det vil altid være 0. Det vil sige, at hvis jeg prikker den her vektor med vektoren A, jamen så vil det give 0. Jeg kan prøve at skrive et udtryk op. Jeg kan skrive A prikket med B minus S gange vektoren A. Det skal altså være lige med 0. Nu vil jeg gerne omskrive det her udtryk, og til det der kan jeg bruge den distributive lov, nemlig den der siger, at hvis jeg for eksempel har nu kalder jeg den her vektor A, og prikker den med B plus C, jamen så svarer det til skalarproduktet af A og B, adderet med prikproduktet af A og C. Det vil sige, at man bare kan prikke ind i parentesen, ligesom vi også gør normalt, når vi regner. Som sagt kan jeg bruge det til at omskrive det her udtryk, i det jeg på den måde bruger den her regneregel, får et udtryk, der hedder skalarproduktet af A og B, minus den her vektor A, gange med S, som er gange med vektoren A. Og det må stadig give 0. Det er tilladt at rykke rundt på de her forskellige konstanter og vektorer her. Og det gør jeg, så jeg på den måde får skalarproduktet af A og B minus S gange med vektoren A, som er prikket med vektoren A. Og det giver stadig 0. Nu kan jeg så bruge en anden regneregel, nemlig den regneregel, der siger, at hvis jeg har en vektor, der er prikket med sig selv, altså hvis jeg har vektoren A, prikket med vektoren A, så er det lige med kvadratet på længden af den her vektor. I hjælp af den her regneregel, så kan jeg omskrive udtrykket her. Så jeg på den måde får skalarproduktet af A og B minus S gange med længden af A i anden, og det som er lige med 0. Nu kan jeg så lægge det her andet led på venstre side til på begge sider, og på den måde så får jeg udtrykket skalarproduktet af A og B lige med S gange med længden af den her vektor A i anden. Herefter så dividerer jeg så med længden af vektoren A i anden, og får på den måde
et udtryk for den her parameter s, nemlig udtrykket s lige med skalarproduktet af a og b, divideret med kvadratet på længden af vektoren a. Hvis jeg nu vender tilbage til mit udtryk for den her projektion, altså BA lige med s ganget med vektoren a, jamen så kan jeg jo erstatte den her parameter s ved det udtryk, jeg fandt frem til her. Så jeg kan skrive, at det her, det svarer til at sige, at BA er lige med skalarproduktet af a og b, divideret med kvadratet på længden af vektoren a, og så ganget med den her quotient skal så ganges med vektoren a. På den måde har jeg altså fundet det her udtryk, som jeg kan bruge, når jeg vil beregne en projektion af en vektor b på en vektor a. Jeg vil nu finde en formel, man kan bruge til at beregne længden af en projektion. Jeg tager udgangspunkt i det udtryk, jeg fandt tidligere for projektionen af vektoren b på vektoren a. Det jeg fandt ud af var, at den her projektion, som jeg kan kalde BA, var givet ved udtrykket skalarproduktet af de to vektorer, divideret med kvadratet på længden af vektoren a, hvilket så skal ganges med den her vektor a. Når jeg finder projektionens længde, jamen så svarer det egentlig til, at jeg sætter numerisk tegn omkring her, og derfor skal jeg naturligvis også gøre det her på den her side af lighedstegn. Nu har jeg altså, det her det angiver projektionens længde, og den længde er givet ved det udtryk, I ser her. Det her udtryk, jamen det må være det samme som at tage den numeriske værdi af den brøk, der er her, og så den faktor her. Så jeg på den måde får den numeriske værdi af brøken ganget med længden af vektoren a. Det skriver jeg her. Og så her i nævneren, der har jeg så længden af vektoren a i anden, hvilket naturligvis skal ganges med længden af vektoren a. I det jeg allerede har angivet en længde hernede, som jo er en positiv værdi, jamen så behøver jeg kun numerisk tegn omkring skalarproduktet heroppe i brøkens tæller. Så jeg kan skrive det her udtryk som den numeriske værdi af det her prikprodukt a prikket med b, divideret med kvadratet på længden af vektoren a. Og det skal jeg naturligvis stadig gange med længden af vektoren a. Den her quotient, det er altså en eller anden positiv værdi, hvilket jeg så ganger med længden af vektoren a, som jo også er positiv. Og dermed bliver projektionens længde positiv, hvilket jeg også ønsker. Nu kan jeg se, at længden af den her vektor a indgår både her i brøkens nævner, og jeg ganger også med den, og derfor kan jeg reducere det her udtryk yderligere. Jeg skriver, at det her det må være lige med den numeriske værdi af a prikket med b, divideret med længden af a. Jeg har altså fundet et udtryk for længden af projektionen, og jeg kan skrive det op her. Jeg har fundet ud af, at længden af den her projektionsvektor er den numeriske værdi af skalarproduktet af vektoren a og b, divideret med længden af vektoren a. Jeg vil bevise formlen for afstanden fra et punkt til en plan. Og undervejs i beviset vil jeg benytte nogle af de formler, som jeg tidligere har bevist, og på den måde altså finde et udtryk for den korteste afstand mellem et punkt og en plan. Det første jeg gør, det er at tegne et tredimensionelt koordinatsystem herover. Det vil sige, at jeg har et koordinatsystem, der består af 3 akser, x, y og z. I koordinatsystemet, der tegner jeg en plan. Jeg har fx tegnet her. Og den her plan, den kan jeg jo kalde alfa. Derudover så tegner jeg et punkt, et vilkårligt sted i koordinatsystemet. Og punktet, det kalder jeg P. Jeg har punktet P her. Jeg definerer også koordinatsættet til punktet. Jeg skriver, at P
fra koordinaterne x1, y1 og z1. Det jeg kan gøre med det her punkt P, det er, at jeg kan projicere det ned i planen. Det vil sige, at jeg får et nyt punkt på den måde. Der får jeg så punktet Q. Og Q, det er skæringspunktet imellem planen og den linje, der står vinkelret på planen, og som går igennem punktet P. Det vil altså sige, at den her afstand mellem Q og P, det er den korteste afstand fra punktet P til planen, i det er den vinkelrette afstand. Jeg kan skrive, at det her det er afstand D. Det må være lige med afstanden QP. Og det er samtidig også lige med længden af vektoren QP. Derudover så indtegner jeg også et andet punkt, som jeg kalder P0. Og det her punkt P0, det er et punkt, der indgår i planen alfa. Jeg definerer også koordinatsættet til P0, og det definerer jeg som x0, y0 og z0. Jeg indtegner også en normal vektor til planen, og den kan jo kalde sådan en tegn her. Det er altså en vektor, der står vinkelret på planen, og den kalder jeg en koordinaterne til n, definerer jeg som A, B og C. Nu kan jeg så tegne en anden vektor, nemlig vektoren P0P. Jeg kan også finde koordinaterne til den her vektor, i det jeg både kender koordinatsættet til punktet P og til punktet P0. Så P0P, for at finde koordinaterne til den her vektor, jamen der finder jeg, der bruger jeg så koordinaterne til punktet P. Dem skriver jeg op, det er x1, y1 og z1. Og så trækker jeg simpelthen koordinaterne til P0 fra. Det er henholdsvis x0, y0 og z0. Derudover så ved jeg, at den her plan er givet ved planens ligning. Jeg har jo en normal vektor n her, og et punkt, der indgår i planen. Så det vil sige, at jeg kan skrive den her plan alfa som ax plus by plus cz plus d lige med 0. Og konstanten d er lige med minus ax0 minus by0 minus cz0. Derudover så kan jeg se på min tegning, at den her vektor, som jeg kalder QP, egentlig er en projektion af den her vektor P0P ned på normalvektoren N. Det vil altså sige, at jeg kan finde længden af vektoren QP ved at bruge formlen for længden af en projektion. Jeg kan skrive den generelle udgave op herover. Den generelle udgave er BA, længden af den projektion, altså projektionen af den egentlige vektor B på den egentlige vektor A. Det er lige med den numeriske værdi af skalarproduktet af de her to vektorer, divideret med længden af vektoren A. Sammenligner med den her form, med den navngivning, jeg har herover, eller ændrer man lidt i formen, som passer til min navngivning, jamen så det jeg godt vil tænke mig at finde, det er længden af QP-vektoren. I det vektoren n herover, altså normalvektoren, må svare til a i den her form, og b herover i formen må svare til P0P. Vektoren herover, jamen så kan jeg skrive det her udtryk som n, den numeriske værdi af n, prikket med P0P, divideret med længden af normalvektoren. Mit udtryk her er en brøk, som selvfølgelig har en tæller og nævner, og jeg vil først fokusere på det udtryk, jeg har i tælleren, altså den her numeriske værdi af skalarproduktet. Jeg har altså skrevet den numeriske værdi af n prikket med P0P
det første, jeg kan gøre, jamen, det er at skrive koordinaterne op til de her to vektorer. Jeg beholder mit numeriske tegn, og så ved jeg, at n har jeg sagt er givet A, B, C. Og P0P har jo koordinaterne x1 minus x0, y1 minus y0 og z1 minus z0. Så det har jeg et numerisk tegn her. Det her udtryk, det kunne jeg godt tænke mig at omskrive yderligere, og til det der bruger jeg formlen til beregning af skalarproduktet. Jeg skriver den generelle udgave op, hvor jeg så udgangspunkt i de to vektorer A og B. Det er to vektorer i rummet, og A har koordinaterne A1, A2 og A3, mens vektoren B har koordinaterne B1, B2 og B3. Når jeg så vil finde præproduktet, jamen så kan jeg skrive A præget B, og det svarer altså til produktet af de her to vektorers første koordinater, det vil sige A1, B1, adderet med produktet af deres anden koordinater, altså A2, B2, og der lægger jeg så også produktet af tredje koordinaterne til her, A3, B3. Det er altså den formel, vi bruger, når man vil finde skalarproduktet af to vektorer. Bruger jeg formlen her, jamen så kan jeg omskrive mit udtryk. Jeg får altså den numeriske værdi stadigvæk af A, altså første koordinaten til normalvektoren, ganget med første koordinaten til den her P0P-vektor. Så det må så sige A parentes x1 minus x0 plus B parentes y1 minus y0 plus C parentes z1 minus z0. Og nu kan jeg så vælge at gange ind i parenteserne, og samtidig så rykker jeg altså også lidt rundt på ledet. Derved så får jeg den numeriske værdi af A AX1 plus B Y1 plus C Z1. Nu er jeg så ganget de her faktorer med det første led i alle de her parenteser, og så skal jeg selvfølgelig også gange med det andet led, så jeg får minus AX0 minus B Y0 minus C Z0. Sammenligner jeg det udtryk, jeg har her, med planens ligning, jamen så kan jeg egentlig se, at de tre sidste led, jeg har stående her, svarer til den konstant, jeg kalder D herover. Jeg kan altså erstatte de tre sidste led med D. Så får jeg, at det er lige med den numeriske værdi af AX1 plus B Y1 plus C Z1 plus D. Nu har jeg altså fundet et nyt udtryk for den her brøkstæller, og nu vil jeg så se lidt på nævner, altså længden af normalvektoren. Når jeg vil finde længden af en vektor, jamen, så kan jeg også bruge en formel. Ser jeg igen på den her vektor A, jamen, så er længden af A givet ved udtrykket kvadratroden af A1 i anden plus A2 i anden plus A3 i anden. Det vil altså sige, at jeg tager koordinaterne og indsætter her. På samme måde, jamen, så kan jeg finde længden af n, eller et udtryk for længden af n. I det jeg ved, jeg kender jo koordinaterne til n som a, b og c. Jeg kan sige, at det må være lige med kvadratroden af a i anden plus b i anden plus c i anden. Nu har jeg så fundet nye udtryk for både tælleren og nævneren i den her brøk, og det vil jeg sætte ind. Så det her, det må være lige med den numeriske værdi af A, x1 plus B, y1 plus C, z1 plus B. Og det skal så divideres med kvadratroden af A i anden plus B i anden plus C i anden. Nu har jeg altså det her udtryk. Det kan man altså bruge, hvis man vil regne længden af den her vektor QP. Og jeg kan også skrive det lidt mere op, det lidt mere generelle udtryk op. For længden af vektoren
den her vektor QP svarer jo som nævnt til den korteste afstand fra punktet P til planen alfa. Det vil sige, at jeg kan skrive dist P, altså alfa, altså det vil sige afstanden fra punktet P, der har koordinaterne x1, y1 og z1, til plan alfa, der kan skrives på den form, der ses her. Jamen, den her afstand, den er givet ved det udtryk, der hedder den numeriske værdi af a, x1 plus b, y1 plus c, z1 plus d, divideret med kvadratroden af a plus b plus c i n. Jeg vil nu vise et eksempel, hvor jeg bruger den formel, som jeg netop har udledt, for afstanden mellem et punkt og en plan. Jeg har fået givet et punkt P, som har koordinaterne minus 1, 3 og 5, hvilket jeg så har navngivet x1, y1 og z1. Derudover har jeg fået ligningen for en plan, alfa, og den her ligning er minus 2x plus y minus 2z plus 1 lige med 0. Jeg kan også opskrive det generelle udtryk for en plan, altså planens ligning, og det er ax plus by plus cz plus d lige med 0. Sammenligner jeg de her to udtryk, altså planens ligning her med den generelle udgave, jamen så kan jeg se, at a må være lige med minus 2, b må være lige med 1, c må være lige med minus 2, og d må være lige med 1. Jeg kan nu bruge den formel, som jeg udledte for afstanden mellem et punkt og en plan, og den formel lyder dist p alfa, altså fra punktet P til planen alfa. Det er så lige med den numeriske værdi af ax1 plus b, y1 plus c, z1 plus d, divideret med kvadratroden af a plus b plus c i n. Jeg kan nu prøve at indsætte de værdier, som jeg har skrevet op her, og på den måde finde den søgte afstand. Så jeg skriver, at afstanden fra pi til alfa vil være den numeriske værdi af ax1, i det her tilfælde var a minus 2, og x1 er minus 1. Altså plus by1, b det er 1, mens y1 er 3, plus c z1, her er c minus 2, og z1 er 5. Og så selvfølgelig plus d, som i det her tilfælde er 1. Og det her det skal så divideres med kvadratroden af a, altså minus 2 plus b 1 plus c som også er minus 2 Det kan jeg altså regne lidt på. Det må blive 2 plus 3 det er 5, minus 10 plus 1, det må blive den numeriske værdi af minus 4, divideret med kvadratroden af minus 2 er 4, 5 det er 9. Og så skal jeg selvfølgelig fjerne det her minus, i det der står den numeriske værdi af minus 4, så det på den måde bliver 4 tredjedel. Den korteste afstand mellem punktet P og planen alfa er altså netop 4 tredjedel.